For hjælp det at vinde hele verden, hvis man mister sin sjæl. Så det gælder om at finde værdi indeni og finde værdi ud over det materielle. Det har vi fundet i Gud. Det her er nummer, der hedder For Us In The Head Of A Dying Man. Tak for i aften.